Det er det, det er bare... Så nu er det lige så snart på det, ikke? Ja. Ellen er kæppe. På hovedet. Eller på siden. Ja, det er Nej, nej. det er godt, det. Det er hurtigt. Jeg er ved til min fødselsdag, ja. 1, 2, 3. Det er, der er noget knægt, det der, ja. Det er nok 68. Ja. 67. Er det 6 lys? Ja. Det ser ud til. Ja. Er det bagerens drenge, de to? Ja, Karsten derovre ved siden af bedste. Ja. Og bagerens drenge er der, de to. Ja. Med rød. Ja. Det er mig, der sidder der, så er jeg der på nok. Ja, det er altså. Jo. Ja, nu skal vi på tur. Ja. Det er en grønne skov. Ja, det er en eller anden åbning. Ja. Så det laver vi om, han er flere gange. Ja. Der er flere gange, hvor det... Der stod det der. Jordbær. Nej. Det tror jeg sgu ikke. Nej, men det stod. Jeg synes aldrig, han vil gøre det. Carla. Er det Carla? Jo. Der var nemlig sådan en stor prisskilt over frugt og grønt der. Fryser. Ja. Hvor der var skrevet i hånden. Ja. Det var svært lige at se, hvad der stod. Ja, jeg så det. Teglemand. Ja, den vin, det er læge, kan jeg huske det. Det er et stykke til vin. Ja. Det er nok sidste gang, vi har lavet om det der. Det er tusind om, at det var de blå fryser, det var noget. Nå. Så hende den der, det er nok egentlig sidste gang, vi lavede om. Kyllinger 6,48. Kom med. Kyllinger 6,48. Kylling. Frosne kyllinger. Og så var der en trapap, der var lidt højere, og det var jo gammel lagerrum, hvor vi havde støvler og sådan noget der. Jo. Det var så det, der blev lagt til. Det blev så lagt til. Ja. Lidt senere. Ja. Nå, der skulle han. Ja. Det er en kind, der sidder der. Det skal være for juleaften. Det er juleaften, ja. Ja, det er det. Jeg kan godt huske, at vi var her ude. Det er det, man kan tænke på. Det er lidt roligt der. Det er han mangel, der ved at bo i hvert fald. Jeg synes, det er lidt på. Jo. Det er kun Kim og dig. Ja. Men hvad er Kim? Han er en par år eller 3 ældre end mig, ja. Ja, det er nok sådan. Det er nok der omkring. Han mega bukt. Ja, jo, fandme høfligt. Ja. Hvad skal det nu? Det er da også noget familie. Ja, det er juledagene. Ja, det er hjemme med mor nok, for det fik noget morspil på. Det er det, Ja. Det er hjemme med mor nok. Det blev et højt noget andet for noget andet jule. Anden juledag, ja. For vores fester. Ja. Hvordan hun kunne holde ud til. Ja, selvfølgelig, ja. Der var hun.
Og det er jo det, der fra Koldemorgen er. Ja, det vil jeg Ja, ja. Helt meget, ja.